I dag så er det Palmesøndag. Vi har lagt den røde løber ud, kan I se. Jesus han er velkommen, han er kommet ridende ind. Vi har også lagt påskeduen ud. Og hvis du ikke har set påskeduen før, eller gået på Via Dolorosa, smertens vej, som vi også kan kalde det, som Jesus han gik, så har du også lejlighed til det hele påsken. Og vi har simpelthen lagt den på tværs i år, for at være lidt på tværs. Den plejer væk sådan på langs, men nu ligger den altså på tværs. Og sådan er det lidt med Jesus og evangeliet og alt det der. Det kommer nogle gange på tværs i vores liv. Og det gør det også i dag. Og det har jeg virkelig noget på hjertet. Jeg vil ikke gøre det så forfærdeligt langt, men jeg har ligesom noget, som jeg tror, Gud han gerne vil udfordre os til her i dag. Matthæus evangeliet, kapitel 26. Peter, har du den op der? Vers 8-10. Står der Matthæus ind, den første slide. Det er den her. Yes, der er den. Jeg kan bare ikke se den deroppe. Nå. Din store folkeskare, de bredte, Jesus er på vejen i Jerusalem. Han rider på et æsel, og de bredte, den store folkeskare bredte deres kapper ud på vejen. Og andre, de skar grene, palmegrene af træerne og strøede dem på vejen. Og skarne, som gik foran ham, Jesus. Det er rigtig Mars for Jesus optog det her. Er nogen, der kan huske Mars for Jesus i 92? Yes, det var kæmpestort. Det var i København også dengang. Stor Mars for Jesus her. Skarne gik foran, og de, der fulgte efter, de råbte, Hosianna, Davids søn, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosianna i det højeste. Og det som vi kender rigtig meget for det her indtog i Jerusalem, det er jo, at det er Jesus, der rider på et æsel. Og det, der var kutyme helt tilbage faktisk fra anden kongebog, der er også et skriftsted fra anden kongebog, der var det mest kutyme, det var selvfølgelig, at når kongen han kom ridende på et stort æsel, så tog folk deres kapper af og lagde dem foran kongen. Det læser vi også om i 2. kongebog, kapitel 9. Den kommer også op der, yes. Så tog mændene straks deres kapper og lagde dem under ham på selve trappen og stødte i hornet og råbte, Jehu, det var altså en af Israels konger, han er konge. Så det der med at tage kapperne af og lægge dem ned, anerkende både, at det er vores konge, men også når kongerne havde erobret noget på et togt, eller var sejrherre, så kom det ridende tilbage ind igennem byen, som et symbol på, at nu havde de besejret, og nu var de sejrherre. Og det aller mest almindelige, det var jo at ride på et hest, en stor, flot hest, fordi det symboliserer styrke og kraft. Og Jesus, han kommer jo ridende ind i Jerusalem på et æsel. Og faktisk så var det romerne. Det er romeriet, der har bestemt, at æslet er et dumt, stædigt dyr. Vidste I godt det? Ja, vi vidste godt, at æslet det er dumt og stædigt, og ja, det er simpelthen stemplet. Det er blåstemplet som et træls dyr på mange måder, ikke? Det er faktisk romerne, der har bestemt det. Det er romerne, der har bestemt, at æsel skulle være et symbol på dumhed. Og derfor så var det ikke tilfældigt, at Jesus kom ridende på dumhedens symbol. Det var simpelthen med vilje. Han nedgjorde sig bevidst, fordi der var et statement, han gerne ville fortælle. At det var ikke et rige. Hans rige var ikke af den her jord. Det var et andet rige. Og hans karakter, hans natur, var en anden natur, end den, som de andre konger, de bestod af. Og samtidig så kan man også sige, at jeg har faktisk lige lært, at det er sikkert mange af jer, der ved, at et æsels hove, fødderne, ikke på æslet, de er meget bredere end på en hest. Og hvorfor?
Fordi de skulle kunne bære noget mere. Og æsler, de er ikke sprintere, det er ikke speed, det er ikke hastighed, det kommer an på. Det er det, der kan bære noget. Og komme frem stille og roligt. Men det, som er fantastisk her i begyndelsen af påskeugen, Palmesøndag, det er jo, der er den her helt vilde stor glæde og fest over Jesus, som er kongernes konge og herrenes herre. Og faktisk så står der i Lukas evangeliet, den kommer ikke op her, men der er nogle af farisæerne, som Lukas han taler om, som siger til Jesus, Mester, kan du ikke sætte dine disciple i rette? Altså disciplen, de støjer simpelthen for meget, de priser Gud for meget, de er for højt råbende, de er for favne, de er alt for store i munden. Og så siger Jesus til dem, jeg siger jer, hvis de tier, så vil stenene råbe til mig. Et billede på, at hans skabning vil aldrig stoppe med at prise Gud. Selv stenene priser Gud. Og jeg tænker bare lidt, er der nogen af jer, der har lyst til at blive udkonkurreret af en sten? Er der det? Så må I også lige tænke på det en anden gang, når vi synger og priser Gud. At jeg synger og priser Gud, for jeg skal i hvert fald ikke have nogen sten, der skal udkonkurrere mig og synge højere, end jeg kan. Men det, der er så fantastisk i det her, det er jo, at også i Matthæus kapitel 11, det synes jeg er så godt, fordi på den her tid, så tog Jesus til orde og sagde, jeg priser dig, far, himlens og jordens herre, fordi du har skjult dette for vise og forstandige og åbenbaret det for umyndige. Og det er det, der sker også i påsken. Han åbenbarer noget for umyndige. Der er mange, de forstår udmærket godt det her, at der er en mening med det her. Det er ikke tilfældigt med et æsel. Og der er også mange, der misforstår det og kan slet ikke se, at det her skal være noget tegn på styrke, på sejr eller noget som helst. Men her siger han til sidst, kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær af mig, for jeg er sagtmodig af hjertet, så skal I finde hvile for jeres sjæle, for mit åg er godt, og min byrde er let. Det er det, han råber ud, når han går også på æslet ind i Jerusalem. Og de her store folkeskare, de bredte deres kapper ud på vejen. Og det fik mig sådan til at tænke på, at det, som hænger på hjertet i dag at fortælle, det er, at hvorfor gjorde det? De ærede ham som konge, men samtidig så det her med at brede sine kapper ud, det er også et tegn på overgivelse. Det er et tegn på at give slip på noget. Og der er tit, at Gud han kalder os til at give slip på noget, fordi der er noget bedre på vej. Men der er noget i os, rigtig meget i os, der har svært ved at give slip. Og det er fordi, vi ønsker at have kontrol, vi ønsker at beskytte os selv, vi ønsker at tage vare på os selv, og det der med at give slip, så mister jeg fuldstændig kontrollen og ansvaret også for mit eget liv, og det har jeg ikke lyst til. Men Jesus, han oplevede, at mennesker, de spredte deres kapper og lagde deres tøj foran ham. Jeg tror også på, at der er nogen her i dag, som har rigtig meget tøj på, i anførselstegn. Og hvorfor? Måske fordi, at du har det på for at beskytte dig. Tøjet er ligesom et billede på, det skal beskytte mig. Jo mere tøj jeg får på, jo mere beskyttet føler jeg mig. Og hvis jeg giver slip på tøjet, jo mere sårbar, jo mere svag føler jeg mig. Så jeg har brug for at få mere og mere tøj på. Og det, som Jesus egentlig siger, det er at give slip. Giv slip på det, som fylder. Det, som prøver på at beskytte dig. Måske har du også meget tøj på i dag, fordi du er blevet såret, fordi du er blevet stødt. Og tøjet skal være med til at beskytte mig mod de her
ting, som bliver sagt eller gjort imod mig. Og jo mere tøj, der kommer på, jo bedre beskyttelse har jeg imod det. Men friheden, den er der ikke. Og Jesus, han ønsker, at vi skal lægge dit kappe, lægge dit tøj ned foran mig. Mange af os kan også have meget tøj på, fordi vi prøver på at skjule en hel masse. Tøjet dækker vores krop. Vi er jo alle sammen rigtig meget glade for, at vi har tøj på i dag. Er vi ikke? Det tror jeg, vi alle sammen er rigtig meget glade for. Det hjælper en hel del på at leve livet stille og roligt. Men samtidig så kan meget tøj også være med til at skjule en masse, både over for os selv og over for andre. Og vi ønsker ikke, at det skal blive tydeligt. Vi ønsker ikke, at det skal blive set. Derfor så dækker vi det til. Og vi har brug for at tage det af og lægge det ned foran Jesus. Mange af os har også meget tøj på, fordi tøjet giver vores identitet. Det pæne tøj, det flotte tøj, det fine tøj. Og vi ønsker at vise det, vi ønsker at være opmærksom på det, og fordi det også er med til at give os værdi, måske at give os status og også give os identitet. Måske er du også en del tøj på i dag, fordi at du har måske oplevet, at der er noget, der er noget bitterhed, der er noget sårighed, der er noget, som du oplevede måske for lang tid siden, som stadigvæk holder fast, som stadigvæk ligesom klæber sig til det, og du har svært ved at give slip på det. Og det er ligesom, at hvis jeg giver slip på det, så mister jeg fuldstændig mig selv. Jeg tror også, at Jesus han vil sige til dig i dag, at hvis du giver slip på det, så giver du ikke slip på dig selv, så oplever du friheden i tilgivelsen. Jeg tror også, der er nogen af os, jeg tror, vi alle sammen kan opleve til tider, ligesom Henrik egentlig sagde i dag, nogle gange så fylder vi for meget. Det gør vi alle sammen. Større eller mindre grad. Nogle gange så fylder vi bare rigtig meget, og vi kan ikke se det. Jeg kan ikke se det. Men tit og ofte så er det fordi, at vi prøver på at kompensere for noget andet noget. Vi prøver på at bevise, vi prøver på at gøre opmærksom på. Vi ønsker at få anerkendelse. Vi ønsker at blive bekræftet. Vi ønsker, og derfor så skal vi ligesom præstere, så skal vi fortælle, så skal vi være på. Og mange gange så tror vi, at det, som vi gør, det er med til at give os det, som vi har brug for. Men egentlig så har vi brug for at give slip på det. Vi har brug for at tømme os selv. Og Johannes Døberen sagde, mere af dig, Jesus, og mindre af mig. Det er ikke ens betydende med, at vi skal undertrykke os selv. Og vi skal krybe langs panelerne. Og vi skal være som små mus, der bare er over, det er sådan skidt og dårligt menneske. Det er slet ikke noget med det at gøre. Det har noget at gøre med, at man giver slip på det, som måske er min værdi og min identitet også. Og måske er der også nogen i dag, som oplever, at smerten har været der, og den er der, og den har været der alt for lang tid. Byrderne har også været der, og den har været der for lang tid. Men du har svært ved at give slip. Du har svært ved at virkelig give slip på det. Nogle gange så kan vi have det sådan, ligesom den her mand, der faldt ud over klippegrunden og fik fat i en kvist nede på skrænten, og han råber ud, er der ikke nogen, der kan hjælpe mig? Er der ikke nogen, der vil frelse mig? Og så er der faktisk Gud op, som siger, jamen jeg er her, jeg vil gerne hjælpe dig, jeg vil gerne frelse dig, du skal bare give slip på den kvist, du har fat i. Så siger manden, er der ikke nogen andre deroppe, der kan hjælpe mig? Fordi det der med at give slip mange gange, det er det sværeste, der findes. Det er det mest vanskelige, der findes. Og vi tør det ikke, fordi så falder hele korthuset sammen, så falder alt jo sammen. Men det er tit og ofte det modsatte, der sker, fordi Gud han er med os. Han elsker os. Han er foran os, og han har en plan og tanke for os.
Og vi finder kun livet ved også at give slip på det. Det er skræmmende, men det er nødvendigt. Og en af de ting her til sidst, jeg gerne vil lige bringe lidt fokus på, det er faktisk her indtil Jesus er på vandring ind i Jerusalem. Så i Markus evangeliet kapitel 10, den kommer op her, så møder han jo blinde Bartimaeus. Blinde Bartimaeus har hørt om Jesus, og han er blind. Han har været blind i mange år. Han har hørt om, at folk bliver helbredt, når Jesus han beder for dem. Og da han hører endelig, at Jesus han er på vej, så råber han. Så støjer han. Så er han ligeglad. Han skubber til side, og han råber, Jesus Kristus, forbarm dig over mig. Og disciplerne og de andre, de siger jo til ham, hold mund, blinde Bartimaeus. Det er Jesus, der kommer forbi, men Jesus hører det. Og han kalder på Bartimaeus. Og så står der det her i Markus kapitel 10, vers 50, at da han hørte, at Jesus han kaldte på ham, så smed han kappen fra sig. Og kom hen til Jesus. Og så spurgte Jesus ham, hvad vil du have, jeg skal gøre for dig? Så svarede den blinde, Rabbuni, at jeg må kunne se, og han sagde, gå bort, din tro har frelst dig. Og straks kunne han se, og han fulgte med ham på vejen. Bartimaeus, han gav slip. Han lagde sit liv ned, inden han gik hen til Jesus. Og Jesus, han var trofast over for ham. Ja. 1. Peter kapitel 5, vers 7 taler også om, at vi kan kaste alle vores bekymringer på ham, fordi han er omsorg for os. Og når man kaster noget, har vi ikke noget at kaste, Henrik. Har vi det? Vi har nogle hjerter her. Måske er det nogle knuste hjerter. Det ved jeg ikke. Men det er, når vi kaster noget, så giver vi jo slip på det. Er det ikke rigtigt? Vi giver slip på det. Vi kan ikke både kaste noget, og så ikke give slip på det. Kan vi ikke blive enige om det? Er det her kast? Jeg kaster mine bekymringer på dig, Jesus. Men det er ikke det, vi nogle gange gør. Vi siger det, ikke også? Men gør vi det? Sker det? Det er som om den her, den prædiker med. Så jeg kan lade den lige tale for mig en gang imellem. Vi skal give slip. Kast alle dine bekymringer på ham, for han har omsorg for dem. Giv slip på dem. Og nogle gange, så når det rigtig brænder på, og det er rigtig svært, og det er rigtig vanskeligt, så skal man kaste rigtig meget. Jeg har i perioder af mit liv kastet mange bekymringer til Gud hver eneste dag, hver eneste time næsten. Nogle gange så har vi bare brug for at gøre det igen og igen og igen. Men han er trofast, og han er retfærdig, og han tager imod det. Jeg springer lige over det her. Jeg tænker lidt, at en af de gange, som jeg, kan man sige, oplevede det her for første gang, det var dengang, vi havde, Lilian og jeg, vi havde været på DTS i Amsterdam, og vi er flyttet fra Aarhus bagefter til København og arbejdede med ungdom og opgave der. Og så skulle vi flytte ud fra basen af, og så skulle vi finde en lejlighed på Vesterbro. Og vi ledte, og vi undersøgte, og vi satte flyers op, og vi gjorde alt hvad vi overhovedet kunne for at finde en lejlighed på Vesterbro. Og vi bad, og der skete ikke rigtig noget, men som det tit er med Gud, så sker der sådan noget lige til sidst, ikke?
Så lige til sidst, så velsignede Gud os med en helt nyrenoveret lejlighed, der var sat i stand, fordi den forrige ejer havde misbrugt lejligheden. Så tak og lov for det, der havde misbrugt lejligheden. Så vi fik en lejlighed, der var helt renoveret. Helt fantastisk flot. Vi var så glade og taknemmelige. Og jeg kan huske, at vi var på ferie bagefter, og vi var på Bornholm. Og lige pludselig så føltes det, som om Gud han sagde til mig, hvordan vil du have det, hvis jeg lige pludselig sagde, at jeg skulle flytte fra den her lejlighed? Og det kan jeg bare huske. Jeg sagde, at jeg bliver nødt til at give slip på den her lejlighed. Fordi selvom det er en gave for Gud, hvis jeg virkelig skal give slip på den, så må jeg give slip på den, fordi så er det jeg skal, så er det fordi Gud han har noget bedre. Det gjorde han heldigvis ikke, men rent mentalt, rent tankemæssigt, det kan jeg huske, det var en af de første gange, hvor jeg ligesom oplevede, at det er vigtigt at give slip på noget, for at det ikke skal eje os. Og det er netop også min sidste point her, det er, fordi det som ejer os, det skal vi mange gange lære at give slip på. Vi oplever ikke velsignelsen, før vi giver slip på det. Fordi så binder det os og styrer os. Og nogle gange så handler det ikke om at give slip på drømmen, eller huset, eller uddannelsen. Det er heller ikke det. Men hvis vi ikke kan give slip og sige, kære Gud, jeg giver mig fuldstændig til dig, så vil vi ikke opleve friheden i at stole på, og også opleve, at Gud han vil virkelig sørge for os, og give os det, som vi har brug for. Mange gange så er det fordi, at Gud han faktisk har noget endnu bedre for os, vi skal lære at give slip. Vi tror i vores forsnæverhed mange gange, at det her, det er det bedste. Det kan ikke blive bedre end det her, og det vil jeg ikke give slip på. Og Gud han faktisk siger, at jeg har noget, der er faktisk endnu bedre. Vil du give slip på det her? Vil du stole på mig? Og nogle gange så har jeg også oplevet mange gange, at ligesom sådan størrelsesmæssigt, det som jeg er glad for, det som jeg er tilfreds med, som jeg ikke vil give slip med, det er ligesom den her lille vandpyt, jeg har rundt omkring mig, som små børn, de elsker at hoppe i vandpytter, ikke? De har en fest, de har en glæde, og nogle gange tænker jeg, jamen det her er fantastisk, Gud, det kan da ikke blive bedre end det her. Og så siger han, jeg vil tage dig hen, og så vil jeg vise dig havet. Havet, det er jo meget større end bare den lille vandpyt. Og det er det, som Gud han også ønsker at vise os, det er, at det har noget, som er endnu bedre, som er endnu større. Så lad være med at holde fast på det. Overgiv det til Jesus. Giv slip på ham. Læg det ned foran ham. Heino, han er her ikke i dag. Er han vel? Heino? Nej, han er her ikke i dag. Jeg havde en lille aftale med Heino. Det bliver en anden dag. Mange gange så det her det er virkelig vigtigt. Og jeg tænker lidt, at du sidder der i dit eget liv, i din egen situation, og tænker på, at der er nogle ting her, som jeg også bliver nødt til at give slip på. Og det er svært. Det er ikke nemt, men det er vigtigt. Og du vil komme til at opleve Guds velsignelse over det. Og nu her, når vi har tid til at lovsang bagefter, så vær med til også i dig selv at give det. Giv det til ham. Giv slip på det. Sig endda til ham, det er svært for mig at give slip på det her. Men i tro på, at du vil det bedste, i tro på, at du har det største og bedste for mig, så vil jeg give slip på det. Og den frihed, som du vil opleve, og som du vil erfare, den er så meget større, end det, som du oplever nu. Det er ikke det værd at holde fast på det. Skal vi bede sammen?
Himmelske Far, vi takker dig for den her påskeuge, som vi går ind i nu. Og takker dig, Jesus, du er villig til at nedgøre dig selv helt bevidst, også til at ride på et æsel ind igennem Jerusalem. Både fordi, at du vil fortælle os, at vi kan stole på dig, men også for at fortælle os, at du er den konge, du er den herre, som er kommet for at betjene os og elske os. Og som ønsker at vise os, hvor stor kærlighed du har til os igen og igen. Tak fordi at du er det store forbillede, du gav slip på himlens herlighed. Du gav slip på alt det, som du havde, kære far, og fornedrer dig selv og kom herned til os. Du udsatte dig for forfærdelige ting. Du tog så mange risici. Du satsede så meget, fordi du elsker os så højt. Og vi vil gerne takke dig, Jesus, i dag, fordi du kan slippe på himlen for at få fat i mig. Og hjælp mig også i dag. Hjælp mig også til at give slip på de ting, som holder fast i mig. Fordi du har noget bedre til mig. Og jeg lægger dem ned. Jeg lægger de her ting ned, kære far. Jeg lægger dem ned foran dig, Jesus. Jeg beder dig om, du må komme os nær i vores sårbarhed, vores smerte, vores nøgenhed, vores ærlighed. Du vil komme og betjene os. Du vil komme og helbrede os og genoprette os og forny os, forfriske os og fylde os med din fred og din frihed, far. Vi lægger det ned foran dig. Vi overgiver os selv til dig. Vi giver slip på de her ting, kære far. Vi ønsker kun dig, Jesus. Hjælp os til, at vores liv kan herliggøre dig. Tak, kære far, for alt det, som du har givet os, og du har givet mig. Jeg tager imod det i Jesu navn.